Danmarks duftdronning har i dag 35 års jubilæum, og hun har brugt det meste af sit liv på at udvikle parfumer og dufte, og det har hun faktisk skabt sig en karriere ved. Det er ganske enkelt ved din næse, kan man godt sige. Doris Westphal, velkommen. Hvad er det, der er helt særligt ved din fine næse? Jeg ved ikke, om min fine næse den er speciel, men nogle mennesker har evnen til at kan skille dufte ad, hvor andre kan knap så meget. Okay. Så det, og det er jo noget, man igennem tiden lærer sig. Du har simpelthen trænet igennem årene også på at få. Jeg synes, det er meget sjovt at se nu, når du har jubilæum, så kan du jo også se helt tilbage i tiden. Hvis vi ligesom prøver at gå årtier tilbage, for eksempel til 50'erne, hvad var så en typisk duft i 50'erne? Jamen, en af de mest kendte, der kom fra 50'erne, det er faktisk Chanel nummer 5, som stadig den dag i dag, 60 år efter, er verdens mest solgte produkt. Ja. Mest solgte parfumer. Ja. Det er temmelig fantastisk. Den var en bestseller, må man sige. Det var det dengang, men dengang der var det jo knap så mange, der havde råd til at købe den. Der var det parfumer ikke hver mands eje, men Eau de Cologne var kommet ind på markedet, så det var det massmarked, der var. Men ellers så var det virkelig toppen der. Så hvis vi går 10 år frem til 60'erne, så er det lidt anderledes, ikke? Ja, der var alle kommet til at bruge parfumer af hvilken som helst art. Og det, man virkelig kender og husker 60'erne for, det var Musk Oil. Ja. Nogen tænker, ja, det tænker jeg. Men den var virkelig populær. Ja. Alle skulle have, og man skulle have meget af det. Ja. Så kommer vi til 70'erne. Der skulle man faktisk tro, der slet ikke var nogen parfume. For det var kvindeoprør. Der var parfume i 70'erne, men der er jo ikke de store mærker i 70'erne, fordi der kommer udviklingen ind, hvor de rene skulle, det var flower power, kvinder skulle ikke være så meget kvinder, hele kvindefrigørelsen kom, og så skulle man ikke dufte for meget. Nej. Kvinder og mænd skulle være lige, og man skulle ikke gøre for meget ud af det. Okay, så der var det en... Hvad er det, en knowing? Det er en knowing fra Estée Lauder. Så hvis vi går 10 år frem? Det kommer frem i 80'erne. Ja. Der sker der en eksplosion af dufte. Ja. Og det er tilfældigt, at jeg vælger en. Det kunne være så mange andre. For det er virkelig et af de store årtier inden for dufte. Og dufte, der stadigvæk fås den dag i dag. Ja. Og hvis vi sådan lige spoler tiden helt frem til i dag, altså hvad vil du sige, hvad er det hotte i dag at bruge? Det hotte i dag at bruge, det er, jeg vil sige, sådan en som Trumborgs. Nå, for det er sådan noget økologisk noget? Ja, det er det lige nøjagtigt. Sweet Harmony hedder den. Det der typisk, når jeg lige nøjagtigt vælger den, så er det fordi, at den er typisk for vanilje. Hvis du spørger mange unge i dag, så er duften de senere år, der skal være en vanilje i. Nå, og der er virkelig mange, som står helt på bagbenene over for vanilje, men der er ikke noget at gøre ved det, fordi det ligger indbygget mere eller mindre i alle. Hvad har du selv? Hvad er din yndlingsduft? Det må være svært, når man har duftet til så meget. Det er klart. Altså, jeg er jo trofast over for vores eget firmanavn, altså Shangri-La-duftene. Hvad er så det værste? Og dem er jeg trofast over for. Jamen, det værste, jeg har været udsat for, og nu skal man aldrig kritisere andre firmaer, andre navne men det gør du så lidt alligevel. Dufte er så forskellige, og de virker forskellige på hver enkelt menneske. Det var bare et forkert køb for mig. Ja, og du vil ikke sige, hvad det er, eller hvad? Jo, det vil jeg godt. Fordi jeg var i Singapore på et tidspunkt, og der var så meget reklame for Elizabeth Taylors White Diamond. Okay. Den måtte jeg bare have på navn. Jeg duftede ikke til den. Og den er også stærk. Den er helt forkert til mig. Det er lidt bedstemorparfume, vil jeg sige. Noget så frygteligt. Ja. Men så er det jo sådan, at nu har vi jo så fået dig til at udvikle en særlig God Aften Danmark parfume. Ja. Du har talt lidt med vores redaktion, forskellige medarbejdere, som har kommet med nogle stikord til, hvad de synes, vores program signalerer. Nu siger jeg lige noget af det. Nærhed, aktualitet, godt selskab, varme, hygge, frisk, ungdommeligt. Ja. Og så er der kommet den her parfume ud af det. Jeg har ikke selv duftet den endnu. Nej. Først så synes jeg lige, vi skal høre, fordi vi har spurgt nogle tilfældige forbipasserende hernede på Hovedbanegården, hvad de synes om God Aften parfume. Yes. Den dufter frisk, lidt sødt. Jeg synes, den dufter lidt toiletagtigt, faktisk. Lidt toilet. Ja, den er jeg ikke så vild med. Den er god. Jeg kan ikke vurdere, om det er det mand eller dame. Den er god. Det er en dame. Den er god. Positiv. Jeg kan godt lide sådan friske, citrusagtige dufte. Ikke sådan nogle tunge, søde nogen. Jeg kunne godt finde på at bruge den her, ja.
toiletagtigt. Altså, jeg håber ikke, det er myndigheden på værterne. Men okay, mange sagde frisk. Nu vil jeg lige prøve at dufte den. Det er nok lige det, man kalder toiletagtigt så. Nå, ja. Så kan det da godt være, at jeg ikke skal tage den på. Jeg får nogle herrer på besøg. Jeg er lidt stærk. Hvordan sidder du ligesom og siger, nu vil du have de stikord, og hvordan laver man så en duft ud af det? Ud fra de stikord, I sagde der, det vil sige, frisk, den lå der er noget petitgrain, der er noget bergamot, man skulle have hygge, jamen der kommer vaniljen ind, og der er vanilje i den der. Fordi det er faktisk et must lige nu. Der er sandalwood, det er selvfølgelig det, der giver varmen, og flere ting i kombination går ind og giver den der, men under 24 timer. Det laver man ikke en parfume. Nu kan man jo ikke dufte derhjemme i sofaen, men den dufter faktisk ikke dårligt. Altså, hvis det er toiletagtigt, så gad jeg godt se, hvad det er for den WC, de har der. Den, der sagde det, men den er jo super frisk. Ja. Ved du hvad, jeg tror, det bliver en bestseller. Ja. God aften parfume, som hedder Summertime, har du kaldt Summertime, fordi vi agter at lancere den i Shangri-La-regi. Og det er en allergenfri parfume. Nå, det er nok det allervigtigste. Så har jeg da også på en måde lidt fået min egen parfume. Ja, det må man sige. Tak skal du have. Selv tak.